Jeg synes, det er synd for kongen, når han så godt kan lide at spille klaver. Jeg synes, det er synd for kongen, når han så godt kan lide at spille klaver. Og så sidder han der og skal holde statsråd altid. Han har slet ikke statsråd til. Jeg synes, det er synd for kongen, når han så godt kan lide at spille klaver. Hvorfor kan han ikke lige så godt få tjernet inde på Palladium? Hvorfor kan han ikke lige så godt sidde derinde og spille kino og klaver? Jeg tror, at kong Frederik vil blive meget glad for det. Jeg tror, at kong Frederik vil føle det som en lettelse. Selvfølgelig kan jeg godt se, at kapelmester Ove Peters vil blive meget fornærmet, når han sådan pludselig bliver omgående til smidt ud af klappen. Men så kan han blive kongen i stedet for. Og så kan han jo sige, hold statsrådet sammen med Ole Bjørn Kraft og Tavsen Ejendammer, og hvad de hedder alle sammen. Selvfølgelig kan jeg godt se, at de tre små prinsesser vil føle det lidt mærkeligt at få kapelmester Ove Peters pludselig ind i huset. Men så kan de gå og folketale i stedet for. Selvfølgelig kan jeg godt se, at fire oberster og kærlighed ikke noget for tre små prinsesser. Men så kan Torben Larsen sætte 11 højere op i stedet for. Ikke sådan til nedsat priser? Med Poul Reumert som vokaren. Selvfølgelig kan jeg godt se, at det bliver svært at få Reumert til at gå fra det kongelige teater. Men så kan jeg Brandstedt gå i stedet for. Ja, og så kan Frederik Skov blive direktør. Selvfølgelig kan jeg godt se, at det vil tage sin tid, før man vender klar på Nubi danser og danser ind uden brystholder i spidsen for Marie og Judy Garland. Og selvfølgelig kan jeg også godt se, at John Price vil blive lidt længere i næsen, når han får at vide, at pludselig Ellen og Løgmer Sander, de skal inden for murene og spille hovedrollen inden for murene. Jamen, så kan de sende sygemændene alle sammen og lukke teater i stedet for. Selvfølgelig kan jeg godt se, at teater ikke kan stå tømt. Men så kan hjemmeværende lege det i stedet for. Ja, så kan de holde øvelser derinde efter mavesregnbrud, ikke sandt? Så kan fjenden ligge bag tredje akt og kompedier og skyde alle etagerne ned. De er jo ikke bedre ved alligevel. Eller også kan fjenden ligge op på etagerne og skyde tredje akt og kompedier ned. De er jo heller ikke bedre ved. Selvfølgelig kan jeg godt se, at det kan høres helt ud på Kongens Nytår. Men så kan de spære Kongens Nytår af, ikke sandt? Og så kan de flytte hesten ud i Kinkusgade af hensyn til turisterne. Selvfølgelig kan jeg godt se, at der bliver vrømmende forskyndelsesforeningen. Men så kan de sætte Strukmand deroppe i stedet for, ikke sandt? Ja. Og så kan Erik Strukmand stå og kigge på turisterne, og turisterne kan kigge på Strukmand. Selvfølgelig kan jeg godt se, at der vil være mere bid i Helga Pedersen. Jamen, så kan hun jo afløse Strukmand. Tirsdag, torsdag, fredag og lørdag, og hun alligevel ikke tager imod, ikke sandt? Selvfølgelig kan jeg godt se, at ABCDEFGHIJKKKK Steinke, han vil føle sig forbigået. Jamen, så kan han jo klage til kongen. Det vil sige, at han kan jo ikke klage til kongen, for kongen sidder og spiller kino og klaver ind i Palladium, ikke sandt? Og der er fuldt hus, og folk de klapper, og kongen han vil stå op og bukke, og så bliver der mørkt, og i mørket så drejer kongen ind med klaveret og kører rundt med elevatoren. Og det ser folk ikke, fordi der er mørkt, og så råber de, Frederik, er du oppe, Frederik? Og så må kongen op igen med elevatoren og give en dekabo, og den skal Steinke fandme ikke få lov til at ødelægge, når man nu ved, at kongen så godt kan lide at spille klaver. For jeg synes, det er synd for kongen, når han så godt kan lide at spille klaver.